og velkommen til Røgvenderrapporten. Min ben ryster nu. Skæt og bøllehat. Ej, den virker godt jo. Der er god arbejde. Men kan I ikke smide den her kode? Ind og klokke. Kan du gå på til mig? Kan du teste mit musik? Du er ikke kommet herind. Det her er det flotteste følelse, jeg nogensinde har været. Så virker den jo også meget fint. Hvad er det pæd? Pæd, Alberte! Jeg skal lege en lille julenisse nu. Det er sådan, der er slips. Jeg vinder mig i Magnus. Jeg er helt op at køre.